Jeg håber virkelig, at mig og min fars kanal bliver en succes i fremtiden. Jeg vil rigtig gerne gøre ham stolt. Jeg ønsker, at verden skal se, hvor god han er til at sprede grin og glæde til andre. Til min far, hvis han ser det her, det går jeg selvfølgelig ud fra, fordi vi deler kanal sammen. Det er bare, når man er så tæt på hinanden, så kan man jo selvfølgelig ikke undgå, at man har nogle skænderier gang imellem. Og med den depression, jeg havde, så gjorde det fandme heller ikke tingene lettere. Men så længe vi ved, at der ikke er noget, der kan bryde os fra hinanden, så er det jo det, der betyder alt. RNC begyndte 10. december 2010 i en lejlighed, som min far boede i England. Vi var flyttet til England af mange grunde. En af grundene var, at jeg ønskede en ny start væk fra Danmark. Jeg ønskede også at se, hvordan det var at bo i England, fordi jeg har familie derovre. Og jeg ønskede at se min far glad i hans hjemland. Det var bare sådan, dengang vi boede i lejlighed sammen i England, der var det meget svært for ham at støtte mig pengemæssigt, fordi jeg ikke havde noget arbejde. Til alle jer, som har prøvet at være arbejdsløse, I ved, hvor hårdt det kan være. Det endte faktisk med at sende mig tilbage i en depression, jeg tidligere var i. En depression, jeg fik efter min far flyttede tilbage til England, efter han blev skilt fra min mor i 2002. Der endte han så med at bo i 4 år fra 2002 til 2006, og i de 4 år, der så jeg ham desværre ikke. Men altså, selvom jeg var nede igen, så ønsker jeg stadigvæk at gøre folk stolte, så godt jeg nu kunne. Med det sagt, så vil jeg gerne sige, at jeg har været ude for et selvmordsforsøg før. Jeg vil ikke komme så meget ind på, hvad det var, jeg gjorde, men det eneste, der gjorde, jeg fortsatte, det var den kærlighed, jeg havde for min familie. Venner var der jo ikke så meget af, fordi hvem gad at kendes ved mig? Altså, mig som ikke kunne finde ud af noget som helst. Mig som altid skulle mobbes, fordi at jeg, jamen altså, hvad var jeg god til? Når man går igennem sådan noget, så er det jo så er det svært at finde ud af, hvad det er, man egentlig vil med livet. Men jeg må sige, at efter jeg flyttede til England, det hjalp faktisk på mange, mange ting. Jeg indså blandt andet, at jeg deler samme evne som min far, at jeg er virkelig god til at få folk til at grine, føler jeg. Og det var også derfor, jeg følte, at hvorfor ikke lave en YouTube-kanal med min far? Lad os da gå ud og prøve at få mange folk til at grine, altså. Lad os vise, hvad vi kan. Kort tid efter, jeg faktisk startede min YouTube-kanal, der fik jeg arbejde ved HTC. Men altså, det kunne jo bare ikke blive bedre. Altså, YouTube, nyt arbejde, nyt liv. Altså, nu kan det kun gå fremad. Der endte jeg så med at møde IQ Miller. Han arbejdede også ved HTC. Vi hjalp med at fikse telefoner og sådan noget for kunder. Og min far var også med til at hjælpe med at få bygget min selvsikkerhed op igen. Så man kan jo også se på mine videoer, at i starten, der var jeg ikke sådan så god. Men gradvist, der begyndte jeg sådan at få mere selvsikkerhed til at lave bedre videoer for jer. Det gav mig også mod på at lave danske videoer for jer. Jeg følte bare ikke rigtig for at lave danske videoer, efter jeg flyttede fra Danmark til England. Det var bare sådan, at jeg bare nærmest havde glemt Danmark, at det kun var England nu. Men jeg indså egentlig, at jeg har jo venner i Danmark, som jeg bare har set bort fra på grund af min depression. Jeg har jo en familie, der elsker mig. Lad os da prøve at lave noget til dem og se, hvordan det går. Mange af de første episoder, jeg lavede, de var ikke så specielt gode. Altså, jeg føler faktisk kendte vlogger 1-5 godt kunne have været bedre. Men det endte med at fange Torbens opmærksomhed af en eller anden grund. Og at han delte os, jamen det gav jo også muligheden for at komme ud til flere folk og vise, hvad vi kunne. Altså, det bliver sgu ikke bedre det her. Bare at jeg kunne få lov til at vise mit værd, og at jeg egentlig, at jeg følte, at jeg havde talent, altså. Hold kæft, jeg stod og tød den dag, er du færdig. Så jeg fortsatte med mine danske videoer, og der var bare, det blev bare ved. Altså, der var bare flere folk, der begyndte at dele, og så jeg tænkte, altså, why me? Altså, jeg fortjener ikke det her, altså, men okay, altså, I skal selvfølgelig have mange tak for det her, altså, men det kommer bare bag på mig af den fortid, jeg har været igennem, men jeg kan kun sige tak, virkelig. Ja, altså, nu lyder jeg måske lidt overdrevet, men det er altså virkelig overvældende det her for mig. Det er først nu, jeg sådan virkelig kommer ud med det. Altså, jeg har vlogget i 3 år nu, og det var juli sidste år, jeg brød igennem, hvor Torben delte os, og jeg har egentlig bare kørt på et tog, sådan 120 km i timen, måske 200 faktisk. Fordi jeg bare har elsket at lave videoer mere og mere, fordi der var så mange, der begyndte at se det. Jeg følte virkelig, at jeg var god til noget. Men nu er jeg ligesom kommet til et punkt, hvor jeg føler, jeg burde egentlig give tilbage til jer. Jeg føler, at I fortjener at vide, hvorfor jeg startede den her kanal, hvad budskab vi egentlig har, hvordan I også selv kan blive bedre. Jeg håber ikke, at den her video bliver for kedelig for jer, men jeg føler bare, at jeg skal altså have lukket alt det her ud. Altså der er sgu, det er næsten, der er gået et år nu, hvor jeg har fløjet på den syvende himmel, så nu er det altså min tur til at give tilbage til jer. Det er godt, at I siger, men du laver sjove videoer til os, du har allerede givet os nok. Ved du hvad, der er altid et eller andet, jeg kan gøre bedre for jer. Og når jeg finder det, så finder jeg et eller andet, jeg kan gøre bedre for jer. Altså jeg vågner op hver morgen og bare vil, jeg vil bare gerne være bedre hver dag, der går. Det stopper sgu aldrig. Bare at I tror og støtter på os, det er alt, jeg kan forlange for jer. Virkelig. Altså, tak. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal takke jer nok. Altså, det er på grund af jer, at jeg har modet, motivationen, ønsket og passionen til at bare blive ved med at blive bedre for hver dag, der går. Uden alt det, jamen, så vil jeg ikke være i stand til at kunne lave halvt det, jeg laver i dag. Altså, jeg føler virkelig, at jeg laver 100% godt indhold, fordi jeg har et publikum, som ønsker at se det her, og som føler, at Christian, du kan jo godt.
Lad nu være med at putte dig selv ned. Du kan godt, Christian. Du kan godt. Jeg kan godt, for helvede. Jeg føler, jeg har opbygget så meget selvtillid over årene nu, at jeg kan sige, at det, som kan give dig mere succes på YouTube, det er, at du holder dig for det meste 100% original. Lad nu være med at falde i den der mainstream-gruppe og begynde at lave alt for mange giveaways, fordi det giver alt for mange falske følgere, fordi det er bare nogen, der følger dig, fordi, jeg kan vinde et eller andet, og det der, det kender jeg sgu da godt, det er noget, vi selv har gjort. Altså, hvis man virkelig ønsker at underholde folk, som jeg gør sammen med min far, så skal man opbygge en familie af trofaste følgere, som jeg har. Og det er jo jer. Man skal være nyskabende. Ikke stræbe efter at være perfekt overhovedet. Man skal bare sørge for at være aktiv og samarbejde med sine med-youtuber. Have styr på det indhold, man laver. Al den information, der kommer ud af videoerne. Det er i hvert fald det, jeg vil kendetegne som ægte talent, og det er det, jeg sådan virkelig savner på det danske marked. Altså, jeg vil ikke sige, at RNC er innovativ eller revolutionerende som sådan. Jeg vil sige, at vi er evolutionerende, fordi vi kigger på andres idéer, og så prøver vi at gøre dem sjovere på vores måde, og gøre det til vores, kan man sige. Jeg føler ikke på nogen måde, at vi stjæler andres idéer, fordi vi laver jo dem om til en anden historie, kan man sige. Og så giver vi dem shoutout, så det er jo ligesom 50-50 og win-win situation, ikke? Så vi hjælper hinanden. Det er det, RNC står for, at vi støtter andre og hjælper andre. Og jeg er ikke ude på at svine nogen til i mine videoer. Alle de ting, jeg siger i mine videoer, jeg mener nok halvdelen af det, jeg siger. Altså de jokes, jeg fyrer af med sex legetøj eller sex med tape. Altså hvem fanden tror du, jeg er en eller anden psykopat eller sådan noget? Det er jo jokes for pokker. Sådan nogle ting, jeg siger om makabaka, lad os sige det, altså det skal ikke komme bag på nogen af jer, det bryder mig særlig meget om. Altså, det er sådan nogle ting, jeg mener med, at okay, altså, hvis du ikke vil have, at nogen skal kalde dig for en homo, så lad være med at klæde dig ud som en eller anden homo for fanden. Altså, det er sådan noget, jeg mener. Det er bare lige mere skældende, du ved, jokes, ikke, for virkeligheden. Men i bund og grund, jeg er ikke ude på at svine nogen til, jeg er kun ude på at underholde. Vi laver alle sammen fejl, det ved jeg godt, men så længe man har et publikum som jer, der er trofaste og stoler på os, jamen, så bliver vi ved med at prøve at blive bedre for hver dag, der går. Jeg stopper i hvert fald aldrig. Om jeg så ligger i en seng et eller andet sted med en eller anden maskine, der holder mig i live, jamen så må jeg jo bare vlogge, hvis det er det. Altså om mit liv, dag 333 på sygebænken, jeg overlever nok måske 5 dage nu. Hvis jeg stadigvæk er i live næste uge, jamen jeg ved ikke lige, hvad jeg vil have med det her. Så jeres støtte betyder altså meget. At I deler vores videoer, kommenterer dem og liker dem og inviterer jeres venner over for at like RNC, jamen det giver også chancen for at komme ud til en større fanbase, som vi kan få til at grine. Og en større fanbase, som vi kan hjælpe til at komme frem på YouTube. Jeg elsker at hjælpe. Jeg elsker at gå ud og finde folk, som jeg føler har et potentiale til at komme frem på YouTube. Fordi jeg har jo selv været der. Jeg er sikker på, at mange af os selv har været der, hvor vi føler, vi er gode til noget, men vi har ikke rigtig chancen for at bevise det. Man mangler en eller anden, som tager hånden om en og siger, du der, ikke? Du har et eller andet. Nu skal jeg nok hjælpe dig. Det er sådan noget, jeg elsker. Jeg elsker at gå ud og hjælpe folk. Altså, det er ikke fordi, jeg er en stalker. Det må jeg ikke. Altså, jeg har personligt aldrig anset min fanbase som fans. Altså, jeg har anset jer som en stor familie. Grunden til, at jeg siger det, er, fordi jeg føler, at fans skal føle sig anerkendt. Jeg forsøger virkelig at nå ud til alle. Jeg forsøger at svare på alle jeres spørgsmål, alle jeres kommentarer. Se alle jeres videoer, som det, I laver. Men det er bare ikke altid nemt at nå ud til alle folk. Det håber jeg selvfølgelig også, I er klar over. Men I skal selvfølgelig bare vide, at hvis det ikke var for jer, så ville vi ikke være, hvor vi var i dag. Så jeg ved, på min vegne og min fars vegne, så vil vi altid være jer 100% taknemmelig. Det har virkelig været en livsændrende oplevelse, må man sige. Nu har jeg ikke tænkt meget stort ud foran jer, det eller brugt mig over, det havde jeg som tider for, altså whatever, altså. Mig og min far har bare tænkt os at fortsætte med det, vi gør bedst, og det er at få folk til at grine. Mest af alt er jeg bare glad for, at min far valgte at flytte tilbage til Danmark i sidste september. Jeg tror ikke, jeg ville kunne have flyttet tilbage uden ham. Sidste gang, vi boede i Danmark, der gik tingene jo ikke så godt. Men jeg forudser en meget bedre fremtid for os denne gang. Det håber jeg i hvert fald, og det er med jeres hjælp i hvert fald, at den kan blive en del bedre. På vegne af mig selv og min far selvfølgelig, jeg ved ikke, om han kan høre mig. Dad! Nej, det kan ikke. Men i hvert fald, tusind tak fordi I følger med. Og tusind tak for alt, vi har gjort for os. I har sikkert hørt mig sige det her rigtig mange gange, men der er stadigvæk mange, der ikke fatter det. Vi er vloggere, vi er ikke bloggere. Når man er vlogger, så laver man videoindlæg. Når man blogger, skriver man indlæg. Er vi snart ved at være enige? Derudover kan jeg godt fortælle, at mit kælenavn, det kom af, at der var nogle tyskere, der kaldte mig for The Christian. Og det kom af, at hele min fars side er katolikker, og jeg er ikke sådan den allerstørste kristne person, der findes. Så de drillede mig meget med at kalde mig for The Christian. Så endte jeg så med at få et Lord-titel fra England, fordi jeg ejer sådan 2 meter af et slot åbenbart ude i haven. Jeg har faktisk et diplom, jeg kan vise. Det her fine diplom her, fy for satan, man. Flot rødt stempel hernede, man kan faktisk stikke fingrene ind i det. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er sådan en tyr heroppe og sådan nogle hunde. Altså,
Det er et slot for dyr. I don't know what the fuck is going on here. Så buk jer, tag jagt. Min fars kælenavn Sugar Ray kom af hans kærlighed for sukker til te. Han brugte engang 17 sukkerknallerter i en kop te. 17 fucking sukkerknallerter. 17 fucking sukkerknallerter, mand. Ibo, han driller mig. Det er svans. Hey, i det mindste render ikke rundt efter små børn. Den her op i din gød. Ja, svin mig dog bare endelig til. Mig som er blevet kendt på at svine andre folk til. Han står og sveder sådan. Jamen, jeg har da ikke mit åsyn, når jeg er langt i skov på mørke. Du spiller dum lige nu, for du ved det godt.